aldrig været god til sport og bolde. Det har jeg da heller ikke. Jeg er notorisk boldspladser i min familie. Ida, kom her og stå, hvor jeg står. Jeg ringer ud. Tak. Er du med? Der er sæt med far på. Det er sjovt, vi skal stå oven på hinanden. Den må komme væk. Det kan vi heller ikke. Jo, fordi hvis jeg står... Fordi så går det også. Hov. Du sagde, at jeg skulle dø.